Kender du hjemmesider? Mig og min ven Victor startede en hjemmeside, der hedder www.123hjemmeside.dk/dunken. Det er ikke nogen fucking livsstilsblog, det er en hjemmeside. Inden for hjemmesiden, der har vi en brevveksling om asatroen, hvor der er nogen, der påstår Heimdall er bøsse. Vi har havetips. Vi har danske viser. Vi har gamle danske viser. Vi kommer hjem til dig i dit køkken, laver mad til dig. Det er hjemmesiden. IP-adressen er her. Det er en fed hjemmeside, det bliver større end Google. Det er fucking hjemmeside. Gå der ind, mand. Vi har en hel masse billeder og gamle indkøbssedler. Okulte vitser. Vi har okulte vitser. Det er en hjemmeside. Vi har GIF-filer. GIF-filer. Vi har GIF-filer. Vi har GIF-filer. Vi har GIF-filer. Det er bare en hjemmeside, mand. Det bliver større end Google. Det bliver større end Google. Kan du hjemmesider? Kan du YouTube? Kan du politik.dk? Kan du Jubil? Kan du Yahoo? Kan du Google? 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 Bliver du bange? Det skal du ikke være. Det er bare en hjemmeside. Kan du Google? Kan du Google? Kan du Google? Nej. Det her er en ny hjemmeside. Det er bare en hjemmeside. Inde på hjemmesiden, der har vi 5 slettede scener fra GoldenEye. En af dem kommer lige her. Det er en hjemmeside.